Ja, vi var til Odense Havnekulturfestival. Er det ikke det over? Og vi har så ondt i vores fødder, fordi vi har været rundt over det hele, og hvor er det fedt. Og man kan få alt at spise her. Ja, og lysestager i alverdens arve, så har jeg drømt om den her slags lysestager i et helt år siden sidste år, og nu har jeg købt den. Ej, hvor er den ikke pæn derinde i forhold til den anden. Den er bare ikke pænere. Den er meget pænere i virkeligheden. Og den er jeg rigtig glad for, en lysestage, og den er jeg glad for, så den skal vi op. Og nu kommer vi op og slapper af vores fødder. Ja, og så kommer vi igen senere. Ja, vi siger tak for i dag. Hej. Og ja, og så vil jeg lige sige, at min søn, han har jo sådan set lige spillet herovre, og han var bare super duper. Det var det bedste. Kenny Duerlund. Ja, jeg kan ikke lade mig så at kigge ned, der er kommet på andre. We love Odense!